Til at lave påskeliljerne, der skal du bruge noget lim, og du skal bruge noget flydende lim, og man kan bruge hvad en flydende lim man har, men der er noget flydende lim, som er nemmere at arbejde med end andet, og jeg synes, at de to mærker her virker rigtig godt, og i opskriften, der skal du egentlig kun bruge limpistol til at lave sådan en lille knop på påskeliljen, så den kan godt undværes, hvis du ikke har sådan en. Du skal også bruge en saks, og det kan være rart både at have en lidt større saks, og så en lidt mindre lille spidssaks til at klippe præcist med. Og så skal du bruge en bidetang til at klippe ståltråd over med, hvis du for eksempel vil forkorte stilken på blomsten lidt. Så skal du bruge noget til at fordele din flydende lim med. Og det er nemmest at fordele den med sådan en lille spatel her, og den kan fås mange steder i butikker og på nettet. Og den bruger man simpelthen lidt ligesom en dejskraber til sådan at fordele limen med. Du kan også godt fordele din flydende lim med en pensel, men det er lidt sværere, og penslen kommer nok også til at blive fuld af lim ret hurtigt. Så den her kan jeg godt anbefale. Den hedder Catalyst by Princeton i størrelsen 04 mini. Og så skal du også have nogle pensler til din pastelmaling. Jeg har bare sådan nogle her billige make-up pensler, men enhver pensel du har vil du. Du skal også bruge noget pastelfarve, som man putter på papiret tørt. Det er især denne her lysegrønne pastel, jeg kommer til at bruge, og den er fra det mærke, der hedder Pan Pastel, og den hedder 680,5 Bright Yellow Green, men en anden form for grøn vil også virke fint. Og så bruger jeg også en pastel i gul, men det behøves ikke, hvis du ikke har det. Og den jeg bruger her, den hedder Dairy Light Yellow, nummer 250,5. Du skal også bruge noget ståltråd, og der har du brug for noget ståltråd, som bliver til blomstens stilk. Og det må godt være sådan lidt tykkere i det. Og du har brug for noget, som er lidt tyndere til at komme ind i de grønne blade, hvis du vil lave sådan nogle. Og den tykke her, den har jeg i størrelse 20, og den tynde her er størrelse 24. Og du kan godt bruge helt almindelig ståltråd, men det er meget rart til papirblomster at have det her ståltråd, som er omviklet med papir. Det hedder blomstertråd. Hvis du vil farve dit papir, så skal du bruge nogle farver til det. Og jeg bruger mest de her Ecoline blæk, som er sådan en form for akvarelblæk. Og du kan også sagtens bruge en anden type akvarelblæk. Det eneste vigtige er, at den ser sådan gennemsigtig ud, fordi at hvis det er en akvarelblæk, som ser sådan mere mat ud, så vil den lægge sig som sådan lidt en overflade på papiret. Du kan også sagtens bruge sådan noget helt almindelig flydende frugtfarve, som kan fås i de fleste supermarkeder. Til den her opskrift, der har du brug for en rød, og den må gerne være sådan mere pink-rød end orange-rød. Så en pink, en gul og en grøn. Og så kommer du også til at få brug for noget kaffe, og jeg plejer at bruge Nescafé, fordi så kan jeg selv lave en tyk opblanding, hvis jeg vil det. Der findes jo forskellige typer af crepepapir. Her har jeg noget italiensk crepepapir i 180 gram, og det er sådan det, man kan finde mange steder, og som er sådan ret tykt i det. Så har jeg noget italiensk 90 grams her, og det vejer halvt så meget som 180 gram, og er meget sådan tyndt og fint i det. Og så har jeg noget her tysk dublet eller dobbelt crepepapir, som er mere sådan flat i strukturen og er meget tykt. Til den her opskrift, der kan du egentlig bruge alle typer crepepapir, hvis du har i de farver, som du gerne vil bruge. Men jeg forklarer lige, hvilke typer papir jeg kommer til at bruge her i videoerne, hvis nu at du gerne vil gøre det samme, som jeg gør i videoerne. Til at lave
midten af påskeliljen, der kommer jeg til at bruge noget gult og noget lysegrønt italiensk crepepapir i 180 gram. Altså det her ret tykke crepepapir. Men du kan sagtens bruge dublet eller tysk 140 gram eller hvad end du har. Det vil nok være nemmere at gøre det med noget lidt tykkere crepepapir end med det helt tynde. Til de her trompeter, der er i midten af påskeliljen, der kommer jeg til at bruge det tynde italienske 90 grams crepepapir, men du kunne også sagtens bruge 180 gram eller dublet. Det eneste der er, det er, hvis du bruger dublet, så vil påskeliljen få en lidt tykkere bagside, fordi at papiret bare fylder mere. Og til kronbladene, der vil jeg også vise, hvordan man gør med 90 grams papiret. Papiret til kronbladene, det skal dobbeltlimes, og det kan godt være lidt svært at gøre med det meget tynde papir. Så hvis du ikke har prøvet at dobbeltlime papir før, så vil jeg nok anbefale, at du laver kronbladene af det tykke 180 grams papir eller af dubletpapiret. Til de grønne blade og til stilken på påskeliljen, der bruger jeg det her olivengrønne tyske dubletpapir, men du kan bruge hvad end grønt papir du har. Den eneste forskel vil være, at det ikke er sikkert, at det grønne papir opfører sig ens, når man farver det. Og jeg kommer til at vise, hvordan jeg farver dubletpapiret her. Så hvis du har noget andet grønt papir derhjemme, så kan det godt være, at du vil få et andet resultat. Men jeg synes, du skal prøve det af og se, om det bliver godt.